Ja, her vil vi så lave opgave 721. Ja. Hvad så? Ja. Vi læser lige formuleringen af opgaven, så vi lige ved, hvad det er, vi snakker om. På vandringsindvandet ændres vanddybden over et sandområde. I et bestemt døgn er vanddybden f af t målt i meter bestemt ved, og den har vi så her, ja. Hvor t det angiver antallet af timer efter middag. Cool. Så har vi så vores opgave A, hvor vi skal bestemme den største og mindste vanddybde over sandområdet i døgnets løb. Yes. Og først så har vi så defineret, at t det er så mellem 0 til 24 timer. Som jo så er et døgn. Og så definerer vi, hvad det hedder, funktionen, som er f af t lige med 7 plus 5 gange sinus til en halv t minus 1. Og vi kan finde maksimum og minimum, fordi vi ved, at sinus det kun kan være imellem 1 og minus 1. Så vi starter med at sige, at sinus... Så vi starter med at sige, at sinus det er 1. Så får vi altså... så får vi altså 7 plus 5 gange 1, som jo så giver 12. Ja, og det er så vores maksimum. Så lader vi så som om, at sinus det er minus 1. Og så får vi så, at vores minimum er 2. Og det er sådan set så let, som man kan finde det. Vi behøver slet ikke at gå i gang med at differentiere endnu. Nej. Og så skal vi så i opgave B bestemme f mærke af t. Og det gør vi jo, fordi at vi allerede har defineret den heroppe. Så skriver vi bare f mærke af t, og så regner den ud. Og vi sørger lige for heroppe i WordMat at sætte den til radian. Ja. Og så giver den så 2,5 gange cosinus til 0,5 gange t minus 1. Yes. Og så står der så, at vi skal bestemme den hastighed, hvormed vanddybden ændrer sig til tidspunktet, som så er t lige med 12. Så væksthastigheden, det er jo f mærke af t. Og det betyder så, at vi sætter 12 ind, fordi det var efter... fordi der stod, at t var lige med 12, så altså, det var 12 timer efter den middag der. Ja. Og da vi har defineret funktionen, så kan vi sådan set bare sætte WordMat til at regne på det, og der får vi så et tal, der hedder 0,7, altså 71. Ja. Og meter per døgn. Fordi at vi ved, at f mærke af t, det er målt i meter, hedder det. Altså vanddybden, og t, det er målt i døgn. Så det bliver det. Tusind tak, fordi at I lyttede med.